Hej alle sammen, mit navn er TNT. Velkommen tilbage her til Hearthstone. Død musikken? Jeg synes, det er musikken død. Nå, ja, men der er ikke så meget at gøre. Vi mangler Druid Hunter thingien, så lad os lige prøve Hunter. Nu her, hvor den der Hound, Unleash the Hound, koster 3 i stedet for kun 2, som den gjorde før. Så lad os se, om mit Hunter-dæk stadig fungerer, eller det er helt til hundene nu, for at bruge det udtryk. Fordi vi havde ikke den store succes med Druid. Jeg havde selvfølgelig med mit gamle Druid-dæk. Det lykkedes rent faktisk. Nå, okay, den bliver jeg altså nødt til at tage. Eller det gjorde jeg så ikke. De lagde på, inden jeg nåede at tage den, så det må vi vente lidt med. Bum, bum, bum. Det er faktisk en okay. Hvem er det, vi måtte shaman? En shaman? Det er en okay starthånd. Måske ikke lige deadly shot. Ja, flere kan vi altid bruge. Det er bare for at tynde mit dæk lidt ud. Og da Shaman's Dirk ikke har nogen secret, så kan vi bare fyre den af. Og explosive splash. Mangler vi bare lige en blue også. Det kunne være helt vildt nice. Der var vores buge. Nice. Tak for det. Nu se, hvad det er for en udgave af Shamaner, af Shamans. Shaman, S-H-A-M-A-N. Shaman, Shaman. Det var så, man siger det på dansk. Det er fint, det kan vi godt leve med. Hunt alone. Ud med flere creatures, tak. Så vi kan få en god one these to hounds. Det var et træls kort. Der kom vores deadly shot. Problemet er bare, at vi er ikke sikre på, hvad den rammer. Skal vi prøve? Vi bliver næsten nødt til at prøve. Det er 50-50. Selvfølgelig godt nok den, men så får jeg ikke nogen flere charges på min bue. NEJ! Dammit! Lort! Fail til en ting! Fail! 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 Og hvad med at tage chancer? Det var min eneste deadly shot. Ja, nu kommer der fail spirits også. God. Det fucker jeg op. Fuck det. Så er der secrets i hvert fald. Han kører totalt overload dæk. Og hvad rammer du så? Ja, den der. Det kan godt lide, man. Ej, det var faktisk lidt træls, fordi nu har han stadig to thorns ude. Når min explosive flag bliver aktiveret. Så jeg nakker ikke noget som helst. Til gengæld kan vi nok lige stå hounds ude i bordet. Jeg kan også få nogle kort i stedet for. Og så løbe ind i den med min bue. Det tror jeg da lige, jeg gør. Og jeg går nok ned på 14 i liv. Så hvis han har sådan en rigtig Sherman combo, så kunne jeg godt være død. Men jeg har godt nok en masse traps. Dem bliver jeg nok nødt til at få af. Ah, det var træls. Hvem fuck har uses i deres dæk? Klaphat. Det synes jeg ikke var i orden, det der.
Jeg bliver nødt til at holde mig lidt i live. Eller forsøge at holde mig i live. Problemet er med de der to, at de ophæver lidt hinanden. Så kører han også de der volcanic ting. Det her tror jeg er skidt. Jeg kan ikke lige regne ud, hvordan jeg skal gøre det her. Åh ja, han kan selvfølgelig lave en totem. Jeg havde håbet, at den ville ramme ham i hovedet. Det kan godt være, at den bare rammer den der totem. Det er lidt skidt, hvis den gør det. Ah, den ramte ham. Okay. Det var altid noget. Oh crap. Ja, det var vist det. I do not think I can survive. Kan jeg? 6. Nej, det kan jeg lige nok ikke. Fordi den kan kun komme op og gøre 3 skade. Og så er vi oppe på 9. Men så har jeg selvfølgelig min hero power. Det er 4. 5. 6. Oh, det er faktisk nok, er det ikke? Er det nok? Er det ikke lige nøjagtigt nok? Det er lige nøjagtigt nok! Åh, jeg bliver nødt til at gå ud og tage en bad nu. Ej, det er jo beskidt det der. Fuck! Go Hunter! Fuck det! Hvad er det der? Damn! Yes, sir! Yay! Woo! Kom med mig! Yay! Ej! Ej, man føler sig beskidt, når man lige har vundet sådan et spil der. Lad os lige prøve igen. Ej! For satan da! Det er lidt... Kan det? Ja, det går lige nok de op, for jeg har stadig min new power. Oh god. Puha! Damn! Ah, det var lidt for tæt. Og nu kører min puls. Gadagung. Og en mage. Bum bum. De fleste de køber de der, de sidste gange vi har spillet mod mages, har det været der ren washdown. Jeg håber vi kan få nogle traps. Kunne vi så ikke? Det vil sige der kommer mana worm ud nu. Og der bruger vi nødt til at bruge vores kill command. Kom Mana Worm og så de der Taunts Mirror Image. Jeg ved du har dem. Nå du bare ud med dem. Yep, der var den. Og Mirror Image. Nå, ikke Mirror Image, okay. Og jeg kan ikke rigtig gøre andet. Der kommer der så nu. Kommer den der gør din spells koster en mindre. Nej, okay. Ja, ja, pumpe op. Ja, der kom den. Det var faktisk lige den, jeg tænkte på. For at overleve det her, skal jeg have min explosives weapon. Det må jeg selvfølgelig ikke få. Så jeg er nok rimelig død. Eller misdirection af en eller anden form for traps. Bortset fra min creasing trap. Den vil ikke være så god i det her tilfælde.
Ja, og så kom der en til, fantastisk. Frys mig. Okay. Okay. Det er meget skade. Det er simpelthen bare, hvem har gjort det her mage deck populær igen? Der er ren washdown. Problemet er, at han har stadig 3 skade derude, og jeg har intet healing i det her deck. Så jeg er rimelig død. For han bliver ved med bare at komme ud med creatures. Og så længe jeg ikke må få min traps, så er jeg færdig. Der er mange kort at gå igennem, før jeg nogensinde kommer derned. Og der er en Lista Hound, så kunne jeg også godt bruge. Nej, må jeg ikke få. Lige sent nok, men jeg kan heller ikke bruge det til så meget. Jeg giver ikke op uden kamp, men han har en eller anden, hvis han har en fireball, så er det bare, sult. Ja, der var den. Kaput. Det er sådan lidt sørgeligt, det der. Det er bare det der draw. Jamen, han får også lige lov til at nakke alt, altså. Hvad skal vi så gøre? Nå. Ja, så kom vi lige ned på jorden igen. Men vi ses til en ny omgang Hearthstone på et eller andet tidspunkt. Bye bye.